Jeg har let efter så længe i Danmark, hvem der skulle være mine aftager som kongen af e-handel. Ikke også? Og det tog mig 20 år. Hej, Løver. Hej. Jeg hedder Lukas Rensau. Jeg er 24 år gammel, og så er jeg stifter og ejer af Story. Story er et online boligunivers. Vi sælger møbler og boligtilbehør fra populære skandinaviske brands. Jeg har med Story bootstrappet mig fra et idé på et soveværelse og 1000 kroner i startkapital til en forventet omsætning i indeværende regnskabsår på over 10 millioner kroner. Du omsætter for 10 millioner. Hvis du omsætter for 10 millioner, så laver du også et overskud. Jeg regner med at lave et lille overskud i år på mellem 250 og 500.000. Risgaard. Er du faldet i søvn, eller har du en strategi? Langt fra. Hvad foregår der derovre? Altså? Du er irriterende. Jeg er simpelthen blown away. Jeg har let efter så længe i Danmark, hvem der skulle være mine aftager som kongen af e-handler. Ikke også? Og det tog mig 20 år. Har jeg siddet på toppen helt alene. Og der er koldt heroppe. Jeg er faktisk glad for, at vi på et tidspunkt kan overdrage den her. Nej, hold op. Bullshit! Kvalmende forsøg på at være selvfed. Jeg tror, jeg er den, der kan hjælpe dig klart mest af løverne. Da Christian var ved at tage kørekort, der havde jeg omsat for min første milliard online. Det skal du bare lige tage den i mente. Altså, nu skal vi tænke på, er det own brand, eller er det videre salg af tandbørster og videospil, ikke? Det kan man jo tænke over, hvad det er. Det er det helt sikkert. Men det er også derfor, jeg så frygtelig gerne vil have begge to med. Jeg vil rigtig gerne lave noget sammen med dig, Christian. Skal vi give ham et fælles bud? Okay. Vi vil gerne byde dig sammen 2,5 millioner for 30%.